som lærer gennem mange år på en god og velfungerende friskole for muslimske børn, så ved vi. Vi underviser i både Tove Ditlevsen og Charles Darwin. Og i Yahya Hassan og humanismen. Vi har elevråd, og vi er ambassadør for Red Barnet. Vi synger morgensang og tager på lejrskole. Vi tager alle børn ud i dansk kultur og dansk natur. Så kære Mette, luk gerne alle de ikke velfungerende friskoler. Men have respekt for grundloven, det har vi. Kom og besøg os. Vi har ikke noget at skjule.